Hej alle sammen. Velkommen til den her video. I dag skal vi lave en video, hvor jeg viser, hvad jeg har fået i julegave i år. Det er lidt mærkeligt for mig at gøre, fordi det er ikke noget, jeg normalt plejer at gøre, fordi for mig er gaver mega personlige, men jeg tænker, at i dag vil jeg gøre det alligevel. Jeg spurgte nemlig på Instagram her for et par dage siden, om det var noget, I ville se. Der er også bare værlig rigtig mange af jer vil gerne se den her video, så jeg tænker bare, at vi skal komme i gang. Jeg har delt gaverne lidt op, så der er nogle fra min mors side, og der er dem fra min fars. Den her video er på ingen måde lavet, fordi jeg vil blære med, hvad jeg har fået i gave. Den er bare lavet, fordi jeg vil vise, hvad jeg ligesom har fået, fordi det vil I gerne se. Så hvis du er en person, der ikke kan lide at se, hvad andre har fået i gave, eller hvad jeg har fået i gave, og ligesom bliver sådan lidt stødt over det, eller irriteret over at se den her video, så er det her nok ikke noget for dig. Så kan du lige finde en anden video, du lige kan se på den her kanal her. Så hvis du er en person, der nemt bliver irriteret over at se sådan nogle videoer, så måske du bare skal hoppe videre. Og så tænker jeg bare, at vi kommer i gang, så jeg tænker, at vi starter med dem, jeg har fået fra min mors side af familien. Til at starte med, så har jeg fået sådan en kæmpe kasse her med nogle lækre sko. Skoen her har jeg fået min mor og hendes kæreste og alle mine søskende. Så er min lillebror og så min mors kærestes to piger. I har nok set de her filasko, som alle render rundt, de her helt basic hvide nogen. Jeg kommer lidt billede ind her, hvis I ikke ved, hvad I snakker om. Men jeg har forelsket mig i nogle andre, og de er mega fede, og de er meget anderledes. Og jeg ved ikke, hvad der er med dem. Til starten, så tænker jeg, okay, de er for grimme. Men så ved jeg ikke, så kigger jeg lidt nærmere på dem, og så bliver jeg helt vildt med dem. De ser sådan her ud. De er mega fede, synes jeg. Jeg ved ikke, de er bare, nice. Men jeg kan godt lide dem her, fordi de er anderledes, og det er ikke noget, alle lige har. Det tror jeg faktisk, altså der er virkelig få i verden, der har dem her, så. Jeg er glad for, at jeg er blevet ejer af dem her, og de er voldfede, synes jeg. Så glæder til Instagram billeder med dem her, i hvert fald de er psykopæne, hvis du spørger mig. Så har jeg fået en bog her, Julia Sofias bog, har jeg fået af min mormor og morfar, og simpelthen lige kommet sådan en hilsen i os. Det var da rigtig dejligt. Det er jeg faktisk meget glad for, fordi at Julia er en af de personer, der inspirerer mig helt vildt meget. Og ligesom nu havde jeg hendes første bog, og den har virkelig altså hjulpet mig rigtig, rigtig meget. Så derfor er jeg også mega glad for at have hendes anden bog i hånden. Det lyder virkelig dumt at sige, men det er jeg virkelig. Jeg har allerede læst lidt i den, og jeg er faktisk næsten færdig med den. Fordi den er hjernedød god, og jeg er sikker på, at den her den nok skal komme til at hjælpe mig. Er min mors kærestes mor, kan man sige det? Der har jeg fået en hårtørrer simpelthen, fordi det har jeg virkelig ønsket mig, og dem har jeg virkelig manglet rigtig, rigtig længe. Så det er i hvert fald sådan en her hårtørrer. Det er sådan en frisør-hårtørrer, tror jeg nok, det var det, min mor sagde. Jeg forstår ikke så meget. Men jeg har i hvert fald fået en hårtørrer af hende, og det er jeg mega glad for, og den kommer jeg helt sikkert også til at bruge, fordi hvem kan ikke bruge en hårtørrer, altså? Så kommer vi til gaven, jeg har fået min mor og min lillebror, og den har jeg ikke lige her fysisk, fordi den ligger på min telefon, fordi det er nemlig en koncertbillet. Den her koncertbillet er sådan en billet til en venindetur, jeg skal på med Sofie til februar. Vi skal nemlig til koncert med sådan en ung gut, som er meget sød, og som jeg så mødtes med et par gange her i sommer. Han var meget upcoming i det her år, men jeg tænker, næste år, der bliver han virkelig, virkelig, virkelig populær, og det er selvfølgelig Hjalmar, og hvis I ikke ved, hvem Hjalmar er, så det er faktisk ærgerligt for jer, I ikke ved, hvem han er, fordi jeg synes virkelig, han er god. Altså, han er virkelig en fantastisk menneske også, så ja, det er alt for meget rus på én gang, og han kan slet ikke tage det. Så er vi færdige med alle gaverne fra min mors side af familien, og så tænker jeg bare, at vi hopper til det, som jeg har fået af min fars familie. Jeg er klar til at høre noget virkelig spændende, jeg har fået i julegave. Og vi starter med, hvad jeg har fået min faste onkel, fordi at det er faktisk også den her bog her, så den. Som sagt fik jeg også Julia Sofias bog af dem, og den havde jeg jo allerede i forvejen, så de valgte egentlig bare at give mig penge for bogen, så jeg selv kunne finde noget andet for de penge. Hvilket jeg synes var ret ærgerligt, fordi at, altså, det er jo en god bog, ikke? Men selvfølgelig, der er jo ikke nogen grund til at have to af den. Så det er lidt ærgerligt, at jeg har fået den to gange, men sådan er det nogle gange, når man holder jul, sådan du ved, med hver sin familie, giver det mening? Altså sådan med min mor og mit far side. Jeg synes i hvert fald, det er ofte, at jeg har fået to af de samme ting. Og det er monster ærgerligt, men det er nok bare sådan vilkårene, de er. Af min far, hans kæreste og mine søskende har jeg fået den her dims. Og jeg, der spiller guitar, ved nok godt, hvad det er. Det er en capo. Det er sådan en, man sætter på. Det er sådan en dims, man sætter på sådan hen over strengene. For ligesom at klemme ned, så man, det lyder lidt bedre. Den er jeg mega glad for, fordi den har virkelig ønsket mig, fordi at det er lidt nemmere at spille sange med den på. Fordi at de fleste bruger den, når man skal spille nogle sange. Men jeg er i hvert fald mega glad for den, så ja, den har jeg manglet i lidt tid. Nu kommer vi
mit så til det lidt sværere, fordi jeg har også fået gaver af min farmor, så vil jeg det. Og dem har jeg på. Jeg har min gave på. Jeg har i hvert fald fået de her Adidas bukser af min farmor, og dem er jeg også sindssygt glad for. Fordi, altså, de er jo nice, synes jeg. Jeg synes i hvert fald, de er mega fede. Jeg ved ikke, jeg kan godt lide sådan noget retro, noget som der er meget moderne lige nu. Jeg synes, det er mega fedt. Så jeg er faktisk meget, meget, meget glad for de her bukser. Og så de mega lækre på, altså. Hallo, ikke? Jeg er også meget glad for. Okay, vi klarer flere gaver, venner. Fordi jeg har fået 2 bøger af min far og hans kæreste. Men de vil virkelig gerne have, at jeg begynder at læse, tror jeg. Så jeg tænker bare, at vi tager bog nummer 1. Og begge bøger er sådan set Kim Larsen, så det er faktisk meget lækkert. I har nok set den her bog rigtig, rigtig mange steder, fordi det er nemlig en bog, han selv er med til at skrive, giver det mening? Så det er sådan lidt, jeg sidder med hans ord i hænderne. Men jeg har fået den her bog i hvert fald, som jeg er mega, mega glad for. Den har virkelig stået sådan øverst på min ønskeliste meget længe, faktisk. Så nu har jeg den, og den skal jeg også til at læse, når jeg er færdig med at læse Julia Sofia, fordi ellers så rydder jeg bøgerne sammen. Ja, men den er jeg i hvert fald glad for. Kan vi klare en bog mere? Og det er den her bog. Også om Kim Larsen. Jeg tror faktisk kun det billede der i den. Jeg er faktisk overhovedet ikke sikker, fordi jeg har ikke kigget i den. Som sagt, så er det bare sådan billeder og en lille smule tekst. Ikke så meget tekst, det er faktisk også meget dejligt. Så kan jeg bare kigge på billeder. Så kan jeg bare kigge på billeder af Kim Larsen. Det lyder ret creepy. Nå, men i hvert fald så har jeg fået den her bog også af min far og hans kæreste. Og den er jeg også meget, meget, meget glad for. Jeg var en lille smule fan af Kim Larsen. Ja, og det er faktisk ikke noget, jeg er flov over, fordi det er faktisk meget godt. Han lavede faktisk meget god musik, synes jeg. Så må I jo selv bedømme, hvad I synes. Jeg synes faktisk, han var ret nice. Jeg har også fået en gave fra min farfar, men den er ikke kommet endnu. Den kommer først i morgen, men det er en jakke. Jeg har fået en jakke af min farfar, som ikke er kommet endnu. Den kommer først i morgen, som sagt. Den er mega fed, og den glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til at komme hjem, fordi at jeg har lige nu en rigtig grim vinterjakke, og nu kommer der en helt ny hjem, som jeg synes er mega fed. Den glæder jeg mig rigtig meget til at have på, faktisk. Så nåede vi vejens ende, og så har jeg ikke flere gaver. Jeg ved ikke, om det her er noget, jeg skal gøre igen. Sådan, hvis jeg skal gøre det til en tradition, så giv den her video et like, hvis I gerne vil se sådan en video her næste år. Så ses vi bare i min næste video, som kommer ud forhåbentlig meget, meget, meget snart. Og så må I have det mega, mega, mega godt, indtil vi ses igen. Hej, hej!